Nå, Odin. Nå, stakkels kat. Er du fanget? Odin ville se, hvad der var nede i posen, og så endte den omkring hans liv. Så nu står den på sommerbird for Odin. Resten af livet. Ja. Yeah. Nå. Nå. Ja, hvad sker der på posen? Nå, Odin. Hvad skal man gøre med sådan noget, hva'? Så sidder den der. Det er lidt dumt, Odin. Det er lidt dumt, Odin, det der. Så Sådan. Så kom den af.